jeg skulle til at kalde dig Simone. Det hedder min anden datter. Din storsøster hedder Simone, ikke? Har du egentlig vist, hvad den abe kan? Ej, hvad er den sød. Var det ikke den, du valgte i Toys R Us? Ej, hvad er den altså cute. Er der ikke også noget med, at man kan købe andre dyr? Kig på mig, skat, i stedet for at få din rygge i hovedet. Mor. Er der ikke også noget med, at man kan købe andre dyr at sætte på? Man kan også få en indjørning. Kan man? Mm. Nå, og du er så fin med dit hår på. Jeg skal have en indjørning næste gang. Okay. Og det er Toys R Us. Det er Toys R Us, man kan købe dem. Ja, må jeg lige se, hvad aben kan? Nå, kan den snakke? Det kan snakke, og hvad kan den mere, hoppe eller danse? Eller? Nej, mor, den kan kun tale. Okay. Og prutte. Prutte? Nej! Jeg gør det bare. Og så kan den gynge. Ja, gynge kan den ikke selv. Jeg skal bare lige have en hand. Så. Jeg tror, jeg slukker. Nå. Du har et flot hår, Sofia, men du står lige med ryggen til os. Kan du rykke lidt, så vi kan se din abe? Nå. Den er også sød. Men skatter, skal vi ikke tage afsted Netto nu? Så kan vi se, om vi kan lave en video Netto til vores søde abonnenter. Jeg håber ikke, der er for mange mennesker. Nej. Så tager du lige sko og jakke på? Så sig lige hej. Hej, tak for det, Smed. Ja. Det her. Åh, det var da vi var på bakken, vi lige fandt det kort. Se. Og du sidder i dit nye sæde. Kan du selv spænde dig? Nej. Jeg vil ikke have. Jeg tror, selen er her. Nej, præcis, selen er stukket i. Her skal. Og så skal du her. Jeg hiver lige den. Undskyld, jeg river dig i håret. Så skal du trykke ned dernede. Kan du det? Så er Sofia lige ved at prøve at spænde sig. Ej, jeg gør det. Så siger du lige hej, hej. Vi ses i Netto. Hej, tak for det, Sofia. Er vi i Netto? Tag mig i hånden, Sofia. Og sikke med blomster, de har fået derinde. Jeg elsker sol og blomster. Og det er sol i dag, og der er masser af blomster her i Netto. Så det skal vi da lige kigge på, Sofia. Nej, det er kedeligt. Er det kedeligt at se på blomster? Ej, mor synes ikke, det er kedeligt. Wow, den er smuk, den der. Mm. Skal jeg så ikke købe? Jo. Vi burde altså købe nogle blomster til haven, skat. Vi har ikke særlig mange blomster. Ja, de er flotte. Ja, de er flotte. Men skal vi ikke lige tage en vogn først og gå ind og handle? Fordi vi har ikke så meget tid i dag. Du ved godt, at storsøster Simone kommer. Ikke? Og så kan du prøve. Så kan du prøve at putte mønten i vognen, ikke skat? Og jeg skal have tre legetøj til. Skal du? Har jeg virkelig lovet dig det? Ja. Så bliver det meget, meget små ting. Nej. Sofia, tag lidt lomme. Her i min lomme er der en mønt. Ja, der. Så putter du den i. Der. Ja. I det lille hul. Åh nej, Sofia, jeg har kun den mønt. Så. Så. Så tager du vognen. Ja. Bare lige gå ind og Simone. Nej, Sofia. Ja. Ja. Der skal du holde. Så kan vi gå. Hvorfor blander jeg hele tiden rundt på jeres navne? Er det fordi mor har så mange børn? Ja. Sofia, vi skal da lige have en sodavand med. 2 liter. Hvor mange skal vi tage? 3. Så har vi til et stykke tid. Så går vi videre. Ej, dem skal vi ikke lige have. Hvad er det, du spiser, skat? Kunne du ikke vente til, vi skulle have frokost med Simone? Nå, prøv at se en fin blomst, jeg valgte. Så køber vi også et lækkert brød til Simone. Kom, okay. Jeg kan ikke se, du valgte den blomst. Nej, jeg tog den også herinde. Husk at gemme noget af pizzasneglen, ikke? Så vi kan betale den op i kassen. Mm. Det er ikke så godt, du spiser den hele, hvad? Det gjorde jeg sidste gang. Ja, men der sagde mor op i kassen, ikke? Man skal huske at betale.
Men vi kan jo bare lægge resten ned i der. Nå, nu skal vi have makrel. Her. Du kan godt lide makrel med, ej? Nej. Åh, men det kan jeg. Det tror jeg også godt, Simone kan. Tun. Tun, det smager også godt. Tag to tun, ikke? Og jeg skal lige huske min huskeseddel. Og så tager vi en toskerogn. Det synes jeg er nogle meget lækre ting. Og så skal vi lige have noget pålæg, ikke? Skal vi det?